Hej, jeg hedder Thomas, og jeg driver rengøringsvirksomheden Top Rengøring. Lige nu har vi et rigtig godt introduktionstilbud til nye privatkunder. Tilbuddet består i, at du kan spare momsen på din første faktura. Er du interesseret i at vide mere, så kontakt os på mail eller på telefon 40 41 50 46. Ha' en skøn dag.